Ano ho ya? Nauso eh. I må godt smile til kameraet. Okay, så kom en tak til. Okay, prøv at gøre det igen. Der er kamera opportunity til smile til kameraet. Hej Stine, vi savner dig. Ja, det gør vi. Det er godt. Vink til kameraet. Hej. Hvor er vi henne? I Afrika. Ja, hvad er det for et sted? Afrika. Ah. Jeg troede, vi var i Sydøstasien. Det er godt. Stine, vi savner dig rigtig meget. Her i Franskland.